Jeg står her. Jeg plejer at stå der. Det var én ting. Vi har taget nadverbordet frem. Jeg står bag nadverbordet og prædiker. Det var en anden ting. Jeg skal snakke om en ged. Og en tredje ting. I dag, så skal vi høre om en syndebuk. Og hvis du en gang imellem føler dig som en syndebuk. Og nu kommer der lige en lydmand her, så jeg står lige helt stille. Go. Hvis du en gang imellem føler dig som en syndebuk, så kan jeg i dag fortælle dig, at du er et godt selskab. Herop der kommer der lige et billede af en, der skiller sig ud. En rød kegle. Men der er også et billede, og de fodboldkyndige vil måske gætte sig til, at det er en, der hedder Mario Balotelli, som laver rigtig mange dumme ting, og som ofte føler sig som en syndebuk. I dag så skal vi finde dagens prædiketekst i 3. Mosebog, kapitel 16. Og det er I jo selvfølgelig alle sammen udenad. Så i 3. Mosebog er selvfølgelig den bog, vi har læst allermest alle sammen. Den 3. Mosebog, kapitel 16, overskriften skulle meget gerne være den store forsoningsdag. Men inden jeg læser det højt, så vil jeg også bare dele nogle tanker omkring det her med, at når vi læser Bibelen, så læser vi den ind i vores tid. Men vi læser Bibelen, vi tager fat i hele Bibelen, fordi vi tror på, at det er Guds tale ind i enhver tid, og at det er Guds tale ind i vores tid. Og her i Vesten, her i Danmark, så kan vi godt være lidt glade for struktur. I går så var jeg lige på en inspirationssag i København, og der var der en australier, der kom for skade og kaldte os tyskere. Det opponerede vi lidt imod, da resultatet af de tester så kom, som han havde taget med os, så viste det sig jo, at struktur passede os egentlig meget godt alle sammen. Men i dag så skal vi grave os lidt ned i et af de billeder, som kommer i Bibelen. Overskriften for kapitlet er Forsoningsdagen. I den jødiske kalender, der er der 7 store fester. Egentlig, hvis man skulle være en del af Guds folk, så skulle man faktisk være rigtig, rigtig god til at feste. Det ved jeg ikke, om vi kan lære noget af. Det kunne da godt være, at vi skulle være lidt bedre til at feste, måske. I hvert fald så ligger det som en del af Guds folk, og skulle være glad og god til at feste. Der var simpelthen en rytme i løbet af året, hvor man festede sig igennem året. Og forsoningsdagen, som vi i dag har om, den skulle ligge 10 dage efter det jødiske nytår, her i september. Og det jødiske nytår, det skulle hedde Rosh Hashanah. Det ved jeg ikke, hvis I lige prøver at sige det. Rosh Hashanah. Ja. Og så starter man året her med 10 dage til eftertanke. 10 dage, hvor man starter med at blæse i et shofar, et vædderhorn, og så starter man året med 10 bodsdage. 10 dage, hvor man virkelig, virkelig starter året med at kigge ind i sig selv. Kig på alle de gange, hvor man har stjålet en Twix nede ved købmanden. Kig på der, hvor man er kommet til kort i sit liv, og vær ærlig omkring det. Ikke for at straffe sig selv, men fordi man ser frem til forsoningsdagen, som er Yom Kippur, som er en af de største helligdage, og den dag, hvor der er flest israelere og jøder, der har fri fra arbejde for at fejre Yom Kippur. Det var så også den dag i 1973, vist nok, hvor Israels naboer så valgte at angribe dem, fordi alle soldater næsten var sendt hjem. Og Israel så alligevel fik vendt et truende nederlag til en sejr, en stor sejr. Men det er der sikkert nogle andre, der kan fortælle meget mere om, end jeg kan. Men lad os kigge lidt på teksten. Siden Herren havde dræbt 2 af Aarons sønner, da de trådte frem for ham, uden at følge forskrifterne, sagde han til Moses. Advar din bror Aaron imod at gå ind bag forhænget i helligdommen, hvor arken med forsoningsstedet står. Der er helt bestemte regler for, hvornår og hvordan han skal gå derind. Og hvis han overtræder de regler, skal han dø. Jeg er nemlig personligt til stede i skyen over forsoningsstedet. Det følgende er betingelserne for at træde ind i det allerhelligste rum.
Aaron skal bringe en ung tyr som syndoffer og en vædder som brandoffer. Man kan sige, Gud sagde, I har gjort det på en bestemt måde. Nu skal I gøre noget nyt. Nu viser jeg en anden måde at gøre det på. Den her forsoningsdag, den var i høj grad centreret omkring ham her. Det var sådan cirka, at ypperste præsten skulle have set ud. Hvis jeg havde været rigtig kreativ, havde jeg selvfølgelig syet det her kostyme og bedt ind om at stille sig herop som ypperste præst. Men det er jeg ikke. Så nu kan I forestille jer, at det er den her fyr, som forsoningsdagen i høj grad også handler om. Ypperste præsten skulle handle på hele folkets vegne. Og hvis I skulle se, hvis der var en, der skulle handle på mine vegne, så skulle han have styr på sit liv, ikke? Så lad os se, hvad han skulle have styr på. Han skal vaske sig grundigt over hele kroppen og iføre sig den indviede præstedragt, linnedkjortlen, bukserne, bæltet og turbanen. Derpå skal hele Israels folk bringe ham 2 gedebukke som syndoffer og en vædder som brandoffer. Den unge tyr skal han ofre til Herren som et syndoffer for sig selv, så han kan skaffe soning for sig selv og sin familie. Ham her, han starter med at rense sig selv. Han skal have styr på sit liv. Der går faktisk legender om, at før den her dag, hvor præsten skal træde ind foran det allerhelligste, så var det også sådan, at der var nogen, der holdt ham vågen hele natten, for at være sikker på, at han ikke faldt i søvn og havde urene tanker i drømme. Så alvorligt var det her. Så alvorligt var det. Den her ypperste præst, han var også langt, han var et symbol for Israel. Der på hans, nu ved jeg ikke om, er det her sådan en, man kan pege med? Ja, oj, fancy. Der cirka. Der er der 12 plader, som symboliserer Israels 12 stammer. Han handler på hele folkets vegne. Som bonusinfo, så kan jeg så også sige, at en af måderne, som romerne faktisk undertrykte det jødiske folk på, da de var besat, det var, at de tog den her dragt, og sådan hver gang i løbet af året, at de skulle have en fest og skulle bruge ypperstepræstens dragt, så måtte de hen og sige, bebe, kære romere, vil I ikke godt give os dragten? Det var symbolet på Israel, den her dragt. Og det var sådan, at den her forsoningsdag, det var en dag, hvor der var virkelig, virkelig mange mennesker samlet. Måske omkring 210.000 mennesker samlet på det der sted, på tempelpladsen. Samlet inde i gården. Virkelig, virkelig mange mennesker. Samlet på et kæmpe sted, som var udstyret, som var udsmykket på en helt, helt speciel måde, fordi den skulle lede tankerne hen på noget helt andet. Det har været et kæmpe sted. At træde ind på tempelpladsen, det skulle være som at træde ind i en anden verden. Og det kan være, at der er nogen af jer, der tænker, hov, det har jeg også prøvet. Dengang, hvor jeg trådte ind i den der flotte, kæmpe, store kirke, hvor jeg blev, wow, det her det ikke er denne verden. Eller det kan være, at du har været ude i naturen og tænkt, wow, det her, det er noget helt specielt. Sådan var det meningen, at det her sted, det skulle være. Så, der sker noget stort her. Himlen kommer til jorden. Præsten har gjort sig ren. Templet er rent. Folket er rent. Gud ønsker fællesskab med sit folk. Gud søger et folk, han kan være sammen med. Og ved I hvad? Det gør han også i dag. Gud søger et folk, som han kan være sammen med. Og lad os læse lidt videre. Og hvis de har en Margrethe-udgave, en autoriseret bibeludgave, så vil det stå lidt anderledes end den her. Men jeg skal nok lige forklare lidt, og det bliver lidt bibelnørdet, og det bliver lidt hebraisk og sådan lidt forskelligt. Men lige hæng på et øjeblik, ikke også? Vi læser. Han skal føre de 2 gedebukke frem for Herren ved åbenbaringsteltets indgang og kaste lod for at afgøre, hvilken af dem, der skal tilfælde Herren, og hvilken, der skal sendes bort. Den gedebuk, der tilfælder Herren, skal Aaron ofre som et syndoffer.
Den anden buk skal bringes til Herren i levende live, og forsoningsritualet skal udføres over den. Hvorefter Aaron skal slippe den løs i ørkenen, for at den kan være syndebuk for folket. Synd, det kan blive dækket over, eller det kan blive fjernet. Der er to geder, offret eller sendt væk. Egentlig, så tror jeg, om det var det ene eller det andet, der skete for gederne, jeg tror egentlig, de var ligeglade. Men her kommer teksten og oversættelsen ind i billedet. Fordi i Margrethe-udgaven, så står der at nærmest, at man bliver sendt ud i ørkenen til af sig selv. Til som om, der skulle være et eller andet ondt, der boede ude i ørkenen. Så det her ord, Azazel, som staves nogenlunde i retning af det der på hebraisk, det kan enten oversættes med fuldstændig fjernelse eller for Azazel. Noget, som skulle ofres til noget ondt i ørkenen. Som jeg tænker, det giver mening, når jeg læser min Bibel, så mener jeg, det giver mening at læse det som syndebukken, som bliver sendt ud i ørkenen til fuldstændig fjernelse af synden. Pointen er uanset, og det er den, jeg vil have frem, at gedebukken skulle fjerne synden fra folket fuldstændig. Er I med så langt? Så kan I hilse på ham her. Eller hende her. Og nu skal I skal ikke få for varme følelser for ham eller hende her. Jeg ved ikke lige, hvad det er. I skal ikke knytte jer. I skal ikke tænke, når I var den sød. Lad være med det. Lad være med at tænke, at den er sød. Bare lige kig på den et øjeblik. Geden skulle bære folkets synder ud i ørkenen. Forsoningsdagen, som skulle være for hele folket. Og igen, så kan vi tænke individuelt. Vi kan tænke mine synder. Her, der tænkte man også hele folkets synder. Forsoningsdagen handler om at blive renset selv, men den handler også om at blive renset sammen, at der måske er nogle ting, hvor man har vendt ryggen til Guds herlighed og Guds ære. Og vi kan spørge os selv som land og som fællesskab, er der nogle steder, hvor vi har nøjes med mindre end det, som er Guds intention? Er der nogle steder, hvor vi har svigtet? Er der noget, som vi er skyldige i? Kunne det være at tage ansvar for vores medmennesker i nød? Vores måde at behandle flygtninge på? Vores måde at behandle hinanden på? Kunne det være miljøspørgsmål? Er den ægte kærlighed blevet væk? Hvad er der sket? Det er et godt spørgsmål. Men der sker noget videre her med geden. Når Aaron har udført forsoningsritualerne for det allerhelligste rum, åbenbaringsteltet og brændofferalteret, skal han føre den levende buk frem. Og han skal lægge begge hænder på dens hoved og bekende al Israels folks synd og oprør ud over den. På den måde lægger han alle folkets synder på bukkens hoved. Derpå skal bukken føres ud i ørkenen af en mand, som er udvalgt til at gøre det. Bukken skal derefter slippes løs og således være folkets synder langt ud i ødemarken. Ved I hvad? De troede faktisk på, at synder kunne blive fjernet. De troede på, at synder kunne blive tilgivet. At vi kunne blive rejst op igen. Er de ikke tosset? Eller tænker vi måske noget af det samme? Når geden blev væk, så blev synden væk. Vi kan bære på forskellige ting i vores liv. Der kan være synd, der kan være ting, som er blevet til affald, som er blevet til møg i vores liv. Det kan være noget, du har gjort mod dig selv, eller noget, du har gjort mod andre. Noget, som du bærer på, som måske tynger dig ned og holder dig fast. Gud siger, jeg skabte dig ikke til at blive ved med at bære på din synd, men jeg skabte dig, og jeg har gjort alt, så du kan komme i frihed. I dag, så kan vi få lov til at markere en frihed. I dag, så kan vi få lov til, altså når Elvis has left the building, så var det en negativ ting. Men når geden har forladt bygningen, så er det fest. Så er det en positiv ting.
Forsoningsdagen, den handler om en meget, meget dyb selvransagelse og selverkendelse. Men den handler også om frihed. Sand frihed. Præsten ville lægge sine hænder på geden, bede og dermed lægge alle synderne på geden. Det synes jeg er et fantastisk billede. Og nu ved jeg godt, nu er der nogen af jer, der tænker, hvad skete der med den stakkels ged? Hvad skete der med Sigurd heroppe? For det første, så ham, der førte den væk, var højst sandsynligt ikke en jøde. For der var ikke nogen jøder, der ville være i nærheden af hele folkets synd. En anden ting, det var, at den blev ført meget, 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 meget langt væk. Hvis man fandt syndebukken i sin have efterfølgende, det var ikke et positivt tegn. Nogle kilder indikerer faktisk også, at man måske endda skubbede den ud i en kløft, for at være helt sikker på, at den ikke kom tilbage. Og vi kan spørge os selv, kender vi nogen, som oplevede det samme som geden? Som valgte frivilligt at blive en syndebuk? Det gør vi. Jesus. Jesus blev offret og ført væk fra byens centrum, for ikke bare at bære, men for at fjerne vores synd. Jøderne stod omkring ham og råbte, før ham væk. Vi kunne måske endda, hvis vi tolker lidt i det, kunne vi forestille os, at vi måske råbte det der af sig selv. Før ham fuldstændig væk. Slå ham ihjel. Fuldstændig væk. Det var hedningerne, der førte ham væk. Det var ikke jødiske vagter. Jesus blev syndebukken en gang for alle. Og det er et højtideligt øjeblik, når geden bliver ført væk. Så vil man feste. Så vil man sejre, at nu er synden væk. Nu er vi i frihed. Og nu skal vi faktisk gøre noget, som jeg ved ikke, om det er sket før her, midt ind i en prædiken, men nu skal vi fejre nadver sammen. For den hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Næste gang, der er nogen, der minder dig om fortiden, nu peger jeg fingre, næste gang, der er nogen, der minder dig om fortidens fejl, som du har lagt på gedebukken, som du har givet til Jesus, så sig med stor frimodighed, jeg kan ikke se nogen ged. Vi er købt til frihed, ikke til trældom. Når du bliver mindet om, at du ikke er god nok, så sig det samme. Geden er væk. Jeg er god nok. Vi skal læse nogle vers, fantastiske vers fra Hebræerbrevet, hvis den ellers vil lege med. Ellers så leger Jonas med. Hebræerbrevet kapitel 9 fra vers 1. I den første pagt mellem Gud og hans folk var der en række forskrifter for, hvordan præsterne skulle tjene i den jordiske helligdom, som var et telt, der bestod af to rum. Det forreste rum indeholdt guldlysestagen og det bord, hvor det hellige brød lå. Lad os tænke, Jesus er verdens lys og livets brød. Det rum kaldes det hellige rum. Bag det inderste forhæng var der et andet rum, som kaldes det allerhelligste rum. Det var kun ypperste præsten, der havde lov til at gå ind i det inderste rum, og kun én gang om året. Han havde altid blod med som et forsoningsoffer til Gud, for at bede om tilgivelse for både sine egne og folkets uforsættelige synder. Det var det, der skete på forsoningsdagen. Nu er Kristus så blevet ypperste præst i den nye og bedre ordning. Han er gået ind i den himmelske helligdom, som ligger på et højere og fuldkommen plan. Den helligdom er ikke bygget af mennesker, og den hører ikke med til den jordiske verden. Og vers 24. Kristus gik ikke ind i den helligdom, som er bygget af mennesker, og som er et billede på den himmelske helligdom. Nej, han gik ind i selve himlen
og kan nu træde frem for Guds ansigt på vores vegne. Det er lidt af en ypperste præst. Og det er vores. Præsterne skulle gøre det igen og igen. Ypperste præsterne skulle gøre det år efter år. Men Jesus gjorde det en gang for alle. Den undervisning, jeg har hørt, som også har inspireret mig til i dag, fortæller os om, at der går historier om, der er beskrivelser om, hvordan man hvert år havde en rød snor, som sådan, man kunne måske godt sige, at det minder lidt om tornekronen, som blev lagt på alteret, og i løbet af året blev hvid. Altså, folkets synder blev sonet og sonet. Efter Jesus døde på korset, så fungerede det ikke mere. Jesus er blevet vores ypperste præst. Nu skulle folkets synder ikke sones mere med en ged, men Jesus blev den ultimative syndebuk, som gjorde det, der skulle til. Og det betyder, at vi er trådt ind i en ny identitet. Ikke som forfærdelige mennesker eller syndere, men som Guds børn, som er købt fri, som skal træde ind i friheden. Og Gud længes efter, at vi mere og mere forstår den frihed, som han har købt os til. For ofte så hænger vi fast i, men jeg gjorde også det dengang, hvor jeg var ung. Eller jeg tænkte også sådan en gang. Eller nej, det bliver bragt ind foran Jesus. Derfor kan det godt være, at der er nogle menneskelige ting, man skal have forsoning med. Der er nogle mennesker, man skal forsone sig med. Men Jesus har båret og hvad er forsoningen for alt. Tid. Vi er gået over fra døden til livet ved at sige ja til Jesus. Og når Gud han ser på mig, så ser han Jesus. I går, da jeg var afsted på kursus, så jokede vi sådan lidt med. Nå, er du klar til herligheden? Så sagde jeg, ja, det er jeg faktisk. Jeg håber, jeg kommer der. Jeg håber, jeg får lov til at se mine børn vokse op. Jeg håber da også, at jeg måske en gang om mange år kan få lov til at få børnebørn og sådan noget. Og mange, mange år, ikke? Min søn bliver 2 år i dag, så er det også sagt. Tak. Men jeg er klar, ikke på grund af mine gaver eller mine gerninger, men på grund af Jesus. Så ja, jeg vil ikke herfra, fordi jeg har min familie og elsker dem. Men jeg behøves ikke at frygte. Og jeg tror, hvis vi vidste mere, hvem vi var, hvis vi vidste mere og forstod mere af det, som Jesus egentlig har gjort for os, så ville vi have det meget lettere med at gøre det rigtige for vores liv. Så ville vi nok være mere overbærende over for os selv og andre. Så ville vi være mere nådefulde. Så ville vi ture være mere sande. Så ville vi ture være taknemmelige og tålmodige over for hinanden. Vi lever med konsekvenserne også af vores synd en gang imellem. Og skal ikke være lalleglade og ignorere, at vores fejl også påvirker andre mennesker. Men forsoningsdagen og forsoningen i Jesus gør ikke, at vi får det træls med os selv. Når jeg gransker mit hjerte og ser mit hjertes ondskab og dumme tanker. Men jeg bliver fri, og jeg bringer det til Jesus. Og når jeg bringer det til Jesus, når jeg ved, hvor jeg står med Gud. Når jeg mærker Jesu nåde, når jeg mærker, at jeg er købt fri. Så vil jeg også få mod til at tage ansvar for mit liv. Og så vil det føre til glæde og rense ud. Og vi fortsætter med at være mennesker. Med temperament, utålmodighed, manglende overbærenhed og mildhed over for hinanden. Men vi har en syndebuk, som har gjort alt, så vi kan tage imod. Og så vi kan se vores kampe, og vi kan se vores fejl blive slæbt ud i ørkenen. Og vi kan rejse os op som frie mennesker. Og tage ansvar i stedet for at blive liggende. Jesus har gjort offeret en gang for alle. Og det var sådan, at når ypperstepræsten havde gjort sit værk, så satte han sig ned. Og ved I hvad? Jesus har gjort værket, og han har sat sig ned. Det betyder, at vi i Jesus er frie mennesker. Og jeg har slet ikke været her længe nok til at gøre det, som jeg vil udfordre jer til nu. Men nu skal vi juble som frie mennesker. Så rejs jer op.
Og så prøv at forestille jer. Det kan nogle af jer, I tænker, det her det er for mærkeligt. Fred med det. Men prøv at forestille jer, at der virkelig er en, som har gjort alt, så I kan være frie. Og så på tre, når jeg 1, 2, 3 nu, så jubler vi sammen. Er I med? 1, 2, 3 nu! Sådan! Det er fantastisk, det Jesus han har gjort en gang for alle. Og vi kan være frie. Og nu skal vi juble som frie ved at fortsætte med at synge. Vi skal synge min yndlingssalme, som er en fantastisk lovsang. Helt af frelser og forsoner 143. Og efter det, så skal lovsangerne lede os i lovsang og taksigelse. Og I må meget gerne blive stående op og synge. Det er en fantastisk lovsang.